Nicolas, Ja. prøv at høre, Anne Mette, hun sagde, at du havde sagt patter i morges, da du gik ud af døren. Hvorfor gjorde du det? Fordi patter. Jamen hvorfor? Fordi... Hvor har du hørt det henne? Det er fordi, at mig og William og Jens sagde mig også ved pattemælk. Det siger vi nu i skolen. Hvorfor gør I det? Fordi det er sjovt. Ej. I synes, det er sjovt? Ja. Og så kom jeg bare i tanker om det, og så kom jeg til at sige patter. Nå. Men prøv at høre, ved du godt, hvad patter er? Ja. Synes du, det er pænt at snakke om patter? Nej. Nej, jeg synes måske ikke, at det er i orden at snakke om patter. I hvert fald over for forældrene, vel? Nej, men jeg puttede så store bolde ind. Ja. To Og det er så bolde. tydeligt at høre. Du bare hører efter, hvad jeg siger. Og så bliver jeg bare sådan... Så du hører efter, hvad mor siger? Nej. Nej, det gør du ikke rigtigt. Men jeg fortæller dig faktisk, at det ikke er okay at sige patter. Hvorfor? Fordi at Nu det skal er jeg ikke... sige pattemælk. Nej, men man skal heller ikke sige pattemælk. Altså patter, det er det samme som at gå... Skærmælk. Nicolas, Hvad? det er det samme som at gå rundt og sige bryster til folk. Det skal man jo ikke. Hører du efter? Ja. Ja. Men kig lige på mig så. Du må godt have, at du siger patter. Men må godt have, at du siger patter så? Nej. Nej. Prøv at se, Hvad er det så, jeg man ikke skal betyder- sige? Hallo? Nicolas, hvad er det så, man ikke skal sige? Det synes han hører efter. Er det ikke rigtigt? Jo. Hvad er det, jeg betyder? Nicolas, har du hørt andre sige patter? Ja. Hvem? Jens. Udover Jens. Udover Jens. Ja. Willem. Og udover Willem. Nej.